ved, hvad I skal have på. 22 kommer med. Jeg tror, det er fedt. Og jeg håber, at jeg okay, men jeg tænker, at så må vi bare lave noget underholdning i stedet for. Så laver vi et eller andet, hvor folk de får gejsten og pulsen op, får alle op fra deres stole, sådan der folk kan være sådan lidt, når man ligesom kan mærke, at stemningen er lidt, sådan, lidt mere nede. Har vi overhovedet sådan et kort eller et eller andet? Altså sådan vi laver et verbalt kort. Kære, så siger du, Freddy Philip her, okay. Til lykke så vi med fødselsdagen. Eller et eller andet. Ja, ja, så skifter altså sådan en tale-agtig. Giver vi hende et verbalt kort. Nej, jeg har gjort før. Det kan man sagt nu. Det bliver hun mega glad for. Nej. Så siger du et eller andet, og så kan det være, at du har hende på en læber. Ej, du har blod tænder. Ja. Ej, prøv lige at tage os tænder. Altså. Ej, du var vildt meget også. Det er også lidt Filippas farve, er det ikke det? Filippa går altid blå. Hej. Det har gjort vores mund blå, fordi at du elsker blå. Vi kommer ind som fire smølfe ude med gaver. Det er ikke fedt, det her. Er I klar? Ja. Okay. Hvem vil gerne have en kæreste her til sommer? Okay. Det er sådan et spørgsmål, du har sådan noget. Du gerne selv vil drikke. Nej, det er det godt. Man skal også drikke, hvis man har en kæreste i forvejen. Okay. Jeg har fandme ikke noget af. Okay. Hvem vil gerne være stiv i aften? Det skal vi altså. Jeg troede virkelig, at du var gået all in. Mere spicy. Okay. Hvem vil gerne miste deres mødom? Ej, stop! Kunne man godt bare miste deres mødom på vores? Ej, det er sådan dig, der må stille spørgsmål, eller hvad? Nej, du må da også gerne komme med nogle stillerste. Pia, Emil og Simon, de tager S-toget her nu. Så jeg ved ikke, om I vil have et eller andet med? Eller noget. Altså, jeg tænker, vi har rigeligt med vin. Okay. Det er virkelig ikke for at ødelægge den gode stemning, eller være nederen. Men jeg tror ikke lige, jeg kan overskue, hvis der sådan kommer flere. Nej, ja, det er helt ærligt. Du har været mega god, og det har bare været virkelig dejligt at være her. Men skal vi så smutte videre, eller hvad? Ja, altså, jeg har faktisk en fest, vi godt kan tage til, hvis I vil. Ja. Eller så ved jeg ikke, om hvor er det henne. Klampenborg. Det kan vi da godt. Skal vi gøre det? Ja, det gør vi. Ja, okay. Og så skal må vi snuppe de her med? Ja. Ej, det må I i hvert fald. Ej, ja, det gør det bare. Ej, jeg har altså, nu har jeg lige med igen. Sorry. Kommer Tobias senere? Det ved jeg faktisk ikke helt. Måske. Jeg kan godt vente, hvis det er. Nej, du skal bare, hvad den hedder, Emil. Du skal bare tage hende sammen. Er du sikker? Ja. 100. Okay. Do that. Vi ses. Ja, det bliver lidt spændende. Ja. Jeg elsker dig, og vi snakkes ved i morgen, ikke? Jo, vi gør altså. Hils Tobias. I will. De siger, vi bare kan komme. Nu skal vi ikke have SS. Du skal. Ja. Hvor er min den der klemme? Okay, whatever. Jeg er klar nu. Fedt. Ja. Skal vi så ikke komme afsted? Jo, men jeg ved godt, at jeg har sagt det mega mange gange. Men jeg vil bare godt sige tak, fordi at du er så tålmodig. Og jeg ved godt, at det har været noget fucking lort og sådan. Ja, nu skal vi til fest, og jeg skal nok blive lidt bedre til lige at komme op i gear og sådan. Ja, det er cool. Ja. Hvad så?
Det er så dejligt, du er med igen, Nanna. Yeah. Det er godt at se dig igen. I lige måde. Det er hyggeligt at være sammen med igen. Jeg har glædet mig. Mm. Jeg, sammen med jeg har glædet mig. Meget. Ja, det bliver sådan en god aften. Er der også nogen, der skal have en god videre aften? God videre aften? Jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Okay. Hjem. Hvad skal du derhjemme? Jeg skal... Skal du nogen med? Jeg skal i min seng alene. Alene? Det kan man jo selvfølgelig også hygge sig med. Jeg tror ellers godt, du gad sådan noget. Wow. Ja, ud og være lidt mere frisk, Isa. Det gad jeg da godt. Nogle gange. Hvad mener du? Du har fucking kalimi. Du er da ikke seriøs. Lidt, måske. Eller... Nej. Nej, Karli Emilie og skulle have været sammen for evigt. I kan ja. Ikke gøre det nu. For evigt er måske også lidt lang tid, ikke? Nej. Er der tænkt over længe? Lidt? Lidt. Ja. Det går faktisk ikke sådan mega godt for tiden, tror jeg. Det mener du vel ikke? Men er du sådan, jeg vil gerne slå op med ham nu? Agtig, eller hvad? Det... Det har ikke lige overvejet en nok tid, tror jeg. Ja. Ej, jeg ved det ikke. Det er også dumt, fordi at vi skal til fødselsdag, og vi skal hygge os fucking meget, og min Nanna er med. Og vi skal være stive. Og ja. Så skåler vi. Skål på det! Skål på det! Hver gang jeg kigger på dig, bliver jeg helt ny. Der er ingen andre, der drukner mine tanker. Ej, ej, gør det fedt! Vi må. Ej, er det godt? Ja, så meget. Hvad med dig? Ja, super. Snakker skud, ikke? Hvad så, Rosa? Hey. Stopper lidt af Luna. Tak. Over hjørnet. Ja, sorry. Nej, det gør ikke noget. How goes? Det går, det går. Det går godt. Har han svaret nu, eller? Nej, det er lige meget. Det er så ligegyldigt. Jeg skal lige se her. Hvad med dig? Ja, du ved, jeg er stadig på... En uddannelse? Ja, det er en uddannelse. Altså, jeg kan ikke huske... Ja, hvad altså, hedder det? Du har valgt en uddannelse, man ikke kan udtale. Ja, prøv lige en. Men jeg kan ikke huske det. Okay, automatiktekniker. Ja, præcis. Det der. Ja, ja. Er det fedt? Hvordan er det? Det er fedt. Så man får lov til sådan at være sådan nørdet og kreativ på sådan samme måde. Noget for sådan en nørd som dig. Det er ægte nørd. Ægte nørd. Ja. Godt. Altså, jeg forstår stadig ikke, at du bare vidste, at du ikke skulle på gym. Jeg tror bare sådan... Noget om det. Jeg har brug for at bruge mine hænder og mit hoved. Jeg elsker gym. Ja, okay. Jeg nyder gym, og jeg forstår ikke, at du ikke vil på gym. Nej. Det er bare... Men så kan du, hvad kan du så om 3 år? Om 3 år, der kan jeg alt, hvad jeg vil. Jeg kan bare, hvad jeg vil. Alle muligheder. Ja. Simpelthen. Altså, hvad skal du? Du skal videre på et eller andet arbejde, jeg heller ikke kan udtale. Nej, prøv at høre. Jeg har en stor plan. Jeg skal ud og være ung Elon. En ud og bygge vindmølleparker, alt det der. Fuck, hvor nice. Skal du arbejde i sådan 200 meters højde? Okay, det er lidt sindssygt, faktisk. Det er faktisk sygt. Sorry, 2 sek. Jeg skal lige... Er det ham fra sidst, eller...? Ja. Ja, han fik bare lige svaret. Okay. Skal. Igen. Wow. Nej. Hvor vildt, at vi går ind. Carla, hun har jo startet et projekt. Nå, no. Og hvad er det så? Det er sådan et klimaprojekt. Nå. No. Hvor hun gerne vil gå mega meget med klimaet. Nå. No. Altså, det er noget nyt, at jeg har tænkt på. Det behøver vi faktisk slet ikke at snakke om lige nu. Hvad med din obsession med make-up? Altså, det... Neglene... Jeg kan godt huske. Du har haft mine obsessions. Altså, det er virkelig vigtigt, og hvem der er de der krystaller? Ja. Ja, den var god. Ja, den var også en god fase. Men det her, det er faktisk noget, jeg mener. Så nu vil du cykle i skole hver dag? Eller? Det kunne da godt være. Jeg kunne også bare begynde at tage toget meget mere, i stedet for at blive kørt. Hvad med kød og sådan noget? Så stopper du bare med at spise kød? Ja, det kunne jeg da sagtens. Dit pølseover fra 7. Ja, Pia, du også bare nu. Ej, Pia. Pia, der er så mange andre ting, jeg kunne spise. Altså, jorden brænder. Det er fucking fedt, præcis. Ja, altså, de andre ting er jo selvfølgelig hobbyer, de er nice, men det her, det er noget helt andet. Det er vores fremtid. Ja. Og jeg gider faktisk ikke at snakke om det, fordi hver gang jeg har et nyt ting, så skal I altid fucking det. Det er fordi, det var en uge. Ja, men det her... Vi skal lige se, før vi tror på det. Det må du lige gøre. Yes, men det her, det lover jeg for, det er anderledes, og det er vigtigt. Det, jeg synes, det er nice. Det behøver vi ikke at snakke om længere. Tusind tak for, at du skal fucking bringe dem på banen. Det var så let. Skål for det. Skål for det. Tillykke. Ej, kan I bruge den for os? Hyggeligt. Ja. Ej, hvor er det? Fuck, der er mange mennesker. Ja, jeg skal da ikke være så stiv.
Nana? Hej, Carl Emil. Du gjorde det mega langt. Godt at se dig. Går det godt, eller? Ja, sådan okay. Ja. Hej, Isa. Hallo. Hallo, Isa. Hej. Hej. Prøv at mig ind, ikke? Hej. Hvad så? Ikke så meget. Ja. Kunne I finde ud, eller? Ja, det var. Jeg følte jo med pigerne. Nice. Mm. Skal vi finde en drink eller en øl eller et eller andet? Ja, meget gerne. Lad os gøre det. Kom. Især. Jeg tror måske, at jeg... Eller jeg tror, jeg smutter nu. Mm. Jeg synes bare, der er virkelig mange mennesker, og sådan, fuck. Jeg synes bare, det er lidt uoverskueligt, og sådan... Vi lige kommer. Ja, jeg ved det godt. Ja, jeg tror bare, jeg har det bare virkelig underligt. Sådan, jeg synes, det er mega mærkeligt lige at komme her. Nana. Please, jeg forstår det. Hvis du har brug for at tage hjem, eller noget som helst, jeg følger dig over til stationen, jeg tager med dig hjem, vi hygger, vi laver et eller andet. Bare du har det godt. I promise you, men jeg synes, at vi lige burde gå ind. For Filippas skyld, bare lige for at sige hej, tillykke, og bare lige se, om stemningen er der. Og det kan godt være, at du kommer i stemning, får en god lækker drink, så bliver det godt. Og hvad så, hvis du ikke gider, eller hvis det ikke føles rigtigt, så går vi. Ja. Hej. Jamen, jeg har jo fucking svært ved det, altså. Jeg forstår simpelthen ikke, altså. Jeg kan sikkert have noget samtale med. Det kan jeg synes, det er mig. Nu er det ude, altså. Okay. Ja. Ja, jeg smutter. Vi ses. Hej, Simon. Hej. Lang tid siden. Det er det. Godt at se dig. Jamen. Er der problemer med far, eller hvad? Det er min standpunktskarakter. Jeg ved ikke... Jeg ved ikke, altså jeg er ordblind, jeg ved ikke, at han ikke forstår. Shit. Vi er meget dårlige. Fucking dårlige. Jeg har også fundet begyndt at tro med sådan noget, at jeg ikke må tage på festival, og... Ej. Jeg ved det ikke. Fuck, hvor nederen. Han overdriver så meget, det mener jeg. Jo. Ja. Ja, men... Fuck, hvor ærgerligt. Nok om mig. Hvad... Har du det godt? Hvordan går det? Man har ikke set dig i 100 år. Nej. Ej. Sorry. Det er fordi, jeg... Shit, jeg havde lige glemt med din far. Sorry. Det er helt okay. Hvad, går det bedre? Det går okay, gør det, tror jeg. Hvad med sidst? Var det en god dag, begravelsen? Ja, det var lidt mærkeligt, men det var meget fint, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det er okay. Er det okay? Det er også dejligt at sådan se nogle andre. Ja, men skal du ikke ind og sige hej til de andre? Nu står vi jo lige og snakker, men altså, ikke... det kan vi gøre derinde. Jeg ved ikke, vil du med? Jo. Yeah. Går du allerede? Ja. Men... Hey. Jeg tager nogen. Ja, nej. Cornelia, det behøver du virkelig, virkelig ikke. Jo, det gør jeg. Og har du dine ting med dig nu? Du er klar til at gå. Ja, men så går vi nu. Og jeg kommer. Okay. Yes.
Kan du egentlig huske, hvornår PP lukker? Ja, det tror jeg, det er klokken... Jeg synes også, det er lidt pinligt, jeg ikke kan huske det. Jeg føler, at vi har været så... Ja, vi er blevet sådan lidt stamme. Går I? Ja, det gør vi. Det var hyggeligt at se dig. Præcis, det var mega hyggeligt. Det er I lige med. Vi skal lige have min taske med her. Ja. Hvad så? Hvad så hvad? Du har bare været lidt off i dag. Bare lidt træt. Altså, du skal altså bare sige noget, hvis der er noget, der er galt. Libe, hun lagde seriøst ikke et enkelt blik på sit gavebord. Det var ikke en skid, vi havde noget med. Ja, det var meget heldigt. Ja. Til gengæld så tror jeg godt, at hun kunne have nydt vores verbale kort, hvis vi havde opført det. Skal vi tage S-toget? Altså, vi kan også tage en taxa, hvis det er, at vi skal lidt hurtigere hjem. Nej, skal vi ikke bare tage toget? Det er meget hyggeligt. Men jeg vil altså godt betale for det, hvis du er ked af det og gerne vil hjem. Nej, det er fint. S-tog, det er... Det er helt i orden. Lad os bare gøre det. Så hygger vi os på stationen. Ja. Skal vi smutte? Ja, men Nana, jeg skal bare lige høre dig om noget hurtigt. Og jeg ved godt, at det hele er lidt skørt og mærkeligt at være til fest, uden at have været det i lang tid. Og sådan. Alting må køre lidt op i dit hoved. Jeg synes bare, at det virker som om, at der er noget mere, end der plejer. Nej, jeg tror bare, at det er sådan lidt mærkeligt. Ja. Men Anna, jeg ved jo godt det med din far. Du er bare ked af det på en anden måde nu. Ja, Tobias, han har slået op med mig. Fuck. Ej, det er virkelig, virkelig ked af at høre, Anna. Det var det bare lige overhovedet. For det, okay. Hej. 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 Er I på vej hjem nu, eller hvad? Det er det, vi er. Ja. Det har været en lang aften. Ja, det har det. Ja. Jeg er så fucking træt, altså. Jeg kunne godt overveje at tage med. Ved du godt det? Det må du mega gerne. Vi skal lige have noget at spise. Ej, jeg er så fucking sulten. Så skal du med. Ja, så skal jeg det. Du. Gerne. Ej, det vil jeg vildt gerne. Vi kan bare lige hente dine ting, så kan du bare vente. Det gør vi. Ja. Okay. Skal vi hente? Ja. Jeg synes, det er fucking nederen, du tager hjem. Synes du det? Jamen, jeg mener det. Hvad er der ikke noget, jeg kan gøre, for du bliver? Ja, det ved jeg ikke lige. Ej, det må være et eller andet. Eller hvad? Kommer Tobias og henter dig? Måske. Hej. Frida leder efter dig derinde. Ja, det virker som om, vi venter lidt. Ja. Du må hilse Tobias. Vi ses, Anna. Vi ses, Simon. Hold da op. Jeg synes, at jeg kan lide dig. Tak. Nå, nej, jeg har bare fået myst. Ja. Men lidt, du har været ked af det, eller sådan noget? Nej. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg sådan skal sige det. Jeg er sorry for, at jeg har været sådan lidt
mærkelig. Jeg tror bare, at jeg har været lidt i tvivl. Mm. Altså også. Men det er overhovedet ikke noget med dig at gøre. Og det er også bare mig, der sådan ikke helt ved, hvad jeg vil, tror jeg. Bare lidt svært ved lige at finde rundt i mit hoved. Og så er vi bare lidt forskellige steder, tror jeg. Okay. Ja. Jeg ved bare ikke helt, om jeg synes, vi skal være kærester. Undskyld. Hvad var det der? Ikke noget. Hun var bare lidt træt. Okay. Altså, jeg kan mærke, det var en vild sommer der. Ja. Din forældre er ikke hjemme, eller? Nej, de er ude at rejse et eller andet sted. Det skal vi udnytte. Det skal vi udnytte. Vi vil så holde nogle sindssyge fester. Noget at drikke, jeg svæver hen og vær.